Fasan på størrelse med en høne med lang spids hale. Hannen er farvestrålende, mens hunden er brunt kamuflagefarvet. Hannen markerer sit territorium med et højt, groft guk, efterfulgt af vingebasken. Det kan man høre fra tidligt om foråret. Opskræmte hanner flygter med høje guk, guk, guk. Fasanen er indført fra Asien. Hyppig ynglefugl i kulturlandskaber med skov og krat. Mange udsat i jagtøje med. Om vinteren lever fasanerne i små flokke på steder, hvor de har mange skjulesteder. Hannerne og hunderne slår sig da ofte sammen i separate grupper. Disse flokke går i opløsning om foråret, når hannerne etablerer hver sit territorium. Her færdes hannen med sit harem på op til 400. Ofte kan fasaner overleve strenge og snerige vintre, hvis de blot bliver regelmæssigt fodret. Det mest velegnede er foderpladser på jorden, hvor man strør med tærskeaffald og majs.